Det næste, vi kommer til at høre fra om et øjeblik, er en af dem, der var inde i Kulturhuset Krudttønden forleden, den franske ambassadør, som deltog i det debatarrangement, hvor det første terrorangreb fandt sted. Han kommer til at tale på engelsk, men vi tolker hans tale. Lad os høre, hvad han har at sige. Madame le Premier ministre, Mesdames et Messieurs les ministres, her til stedeværende, dear friends, ministre, kære venner, I believe in symbols. Jeg tror på symboler. When I came here, da jeg kom Saturday, hertil i lørdags, to the meeting, da jeg kom til det møde, der skulle holdes, like a typical Dane biking, kom som en typisk dansk viking. Og der glædede mig endnu en gang at se det lille teater, hvor jeg havde haft det privilegium at se et meget fint stykke nogle få måneder forinden. Jeg havde ledet meget, men titlen varslede den hed Massakrens Gud. Og det glædede mig også at lytte til aktivister, til engagerede folk, som delte den samme appetit på frihed, men også delte de samme tanker om, hvor langt skal vi gå? Hvad er grænserne? I hvilken grad skal vi bringe vores liv i fare? Hvor langt skal vi gå? Dear friends, there are moments in one's life. Kære venner, der er øjeblikke i ens liv, som turning points, man må betragte som vendepunkter. Man kan sige, at der er et før og et efter. Og det gælder for det enkelte menneske, lige så vel som det gælder for et helt folk. Og i aften er et af disse øjeblikke. Men for Finn Nørgaard og for Dan Uzan kommer der ikke noget efter. Jeg vil gerne udtrykke min taknemmelighed til de danske politifolk. Uden deres mod ville jeg ikke stå her i aften. And I would like to share with you og jeg vil også gerne udtrykke to tanker, dele det med jer. For det første, menneskerettigheder er ikke kun en sag for stater og institutioner. De afhænger hele verden over af aktivisters mod, aktivister, som sætter deres liv og deres sikkerhed på spil for at forsvare disse rettigheder, og det er vores pligt at opmuntre dem og at beskytte dem. Det er i den ånd, vi holder dette møde. Det andet er, at Frankrig og Danmark har oplevet samme tragedie, og det er meget slående at se, at det er som et spejl. Vores strategier spejler hinanden i fuldstændig symmetri. Vi må kæmpe sammen uden at vige, uden nogensinde at give efter, uden nogensinde at slippe troen på vores grundlæggende rettigheder, aldrig slippe retten til at le, retten til humor, retten til sorgløshed, retten til tillid, til respekt. Men det er ikke altid nemt. These rights
Disse rettigheder, disse rettigheder står ikke skrevet nogen steder, men de er selve kernen i den danske livskunst. Og det at forsvare dem er den bedste gave, som Danmark og Frankrig kan og skal tilbyde verden. Tak.